Døden er noget lort, men jeg elsker tøj i sort. Hvad gør vi nu? Hvor fanden skud? Hvad det er her, Kreuzfeldt? Hvordan går det skriverierne? Ja, der er sgu nogle meget gode brokker imellem. Altså sange, ikke murbrokker. Men helt seriøst, har vi snart sang nok til en ny LP, eller? Jeg ved det faktisk ikke. Prøv at lytte med. Nej, ikke. Lige nu jeg har faktisk ikke tid. Jeg skal over til Palle Mikkelborg. Vi skal over jamme. Så jeg bliver lidt smut for... Ja, jeg skal også nå at stryge en skjorte inden. Hey, skal jeg ikke stryge den skjorte for dig? Gider du det? Ja. Det bliver super, så kan jeg nå at tage et bad først. Fedt. Her. Og du ved godt, hvad man gør, ikke? Ja. Altså, fordi strygerne bliver jo rigtig varmt, Kreuzfeldt, ikke? Ja, selvfølgelig. Fint. Jo, men det er meget varmt. Gå nu bare i bad. Okay, så bare pas på, så går jeg i bad, ikke? Ja, ja. Den er færdig, når du kommer tilbage. Kreuzfeldt, hvor fanden, du ved sgu da, strygejernet er varmt. Jeg ved det godt.